I denne uge har vi arbejdet med velfærdsstaten under forandring. Indledningen. Vi har i denne emneuge arbejdet med velfærdsstaten og den danske model. Det har vi arbejdet med, da vi synes det kunne være spændende at finde ud af mere om, hvordan det ser ud nu, men i den grad også i fremtiden. Og problemformuleringen er, hvilken velfærd kan vi forvente i fremtiden? Ideen omkring den danske velfærdsstat er, at staten er ansvarlig for den enkelte borgers velfærd og levned. Det kan forstås på den materielle og ikke-materielle goder, såsom tryghed og trivsel. En velfærdsstat giver borgerne de samme rettigheder, så alle er lige, men det giver også borgerne socialt borgerskab, hvilket vil give borgeren ret til en minimum af økonomisk velstand og ret til at etablere et civiliseret liv i overensstemmelse med samfundets standarder. Vores velfærdsstat PT er baseret på den socialistiske holdning og ideologi, da den går ud på, at alle er lige, og dem, som har en høj indkomst, skal bidrage med mere til samfundet med højere skat, hvorimod dem, som har lavere indkomst, betaler meget mindre i skat. Altså er det dem med de bredeste skuldre, som bærer mest. Dem, som på et givet tidspunkt har økonomi til at bidrage, skal gøre det, og senere er det andre, som bidrager. På denne måde mindsker den socialistiske velfærdsmodel uligheden i Danmark. Der har også været snak om en konkurrencestat, som vil stille os bedre på det internationale marked i forhold til globaliseringen, men omvendt vil det også trække længere væk fra den velfærdsmodel, vi kender i Danmark. Velfærdsstaten i Danmark bygger altså på en stor stat, universelle ydelser, et højt skattetryk og et godt stort sikkerhedsnet. Analyse af 3 holdninger til, hvordan den danske velfærdsmodel skal udvikle sig i fremtiden. De 3 holdninger, vi har valgt at fokusere på, er en holdning fra Socialdemokraterne, en holdning fra de konservative og en holdning fra den almene danskere, altså den brede befolkning. Socialdemokraterne. Da det jo er Socialdemokraterne, som danner regeringen på nuværende tidspunkt, har de selvfølgelig også sat et tydeligt præg på den velfærdsmodel, vi har lige nu. I fremtiden vil de også gerne have gjort den endnu stærkere, og især det offentlige vil de gerne styrke og gøre større. Deres generelle holdning er, at skattetrykket i hvert fald ikke skal gøres mindre i fremtiden, da det blandt andet er det, som skal finansiere udgifterne til det offentlige. De er dog ikke afvisende overfor, at den private sektor i fremtiden skal gøres større også, men det er kun med den bagtanke, at det er deres penge, som skal gå til statskassen og dermed videre til velfærden. De mener også, at i takt med, at den private sektor vil vokse, vil der også være mulighed for, at den offentlige sektor kan vokse, så det ikke går ud over de svageste, så de stadig kan få deres ydelser. Så i fremtiden er de åbne over for mere styrke i den private sektor, men det skal ikke svække det offentlige, tværtimod, og bunden af samfundet skal løftes. Vi har anvendt en paneldebat som en observation til at få fat på disse holdninger og meninger, hvilket er meget troværdigt, da det er fra partiet, som repræsenterer dem. De konservative vil gerne have en velfærdsstat, hvor de, som tjener meget, kan få lov til det, så de ikke mister motivation fra at arbejde i Danmark. Altså skal skattetrykket sættes ned. De mener altså, at skatter og afgifter er alt for høje, og man ikke får nok ud af den løn, man tjener. Man skal ikke bare tage pengene fra de folk, som tjener mest, men i stedet stræbe efter at blive som dem, og finde ud af, hvordan de gør det. Vi skal også af med den universelle velfærd, hvor alle skal have. De mener ikke, at dem, som tjener rigtig mange penge, også skal have f.eks. børnepenge, men man i stedet skal målrette mod dem, som har mest brug for det, og dermed spare på de offentlige udgifter. Og hvis der ikke bliver gjort noget ved det, vil de højst sandsynligt flytte deres forretninger ud af Danmark for at tjene mere, hvilket i sidste ende ikke vil gavne Danmark og velfærdsstaten. Så der skal mere privatisering, det offentlige skal gøres mindre, og vi skal nedsætte skatter og afgifter, så folk vil arbejde i Danmark. Ligeledes har vi også anvendt paneldebatten til at finde ud af disse observationer. Den almene befolkning. Der er delte meninger blandt befolkningen om, hvorvidt velfærdsstaten skal dyrkes i Danmark. Der er rimelig enighed om, at skattetrykket skal nedsættes. Der er stor enighed om, at skattetrykket er for højt. En stor del af befolkningen, vi har undersøgt, mener, at skatten skal nedsættes til omkring 30-40%. Det vil sige, at en stor del af befolkningen, vi har spurgt, er meget liberale, da de fleste ønsker at få skatten nedsat. De mener, at pengene har det bedst i befolkningens hænder. Der er dog ikke nogen, der dyrker den helt hårde liberale ideologi og mener, at skattetrykket skal nedsættes helt til de lavere tal mellem 0-20%. En lille del mener, at skattetrykket skal forblive som det er. En stor del af befolkningen mener, at de offentlige udgifter til sundhedsvæsenet er passende. De mener ikke, at der skal fokuseres mere på denne post fra de offentlige side af. Der er også en lille del, der har holdning til, at for lidt af de danske skattepenge går til sundhedsvæsenet.
Der er stor enighed om, at der i hvert fald ikke går for mange penge til sundheden i Danmark. Omkring kildekritik. Socialdemokraterne kan have den holdning til deres ideologi nemlig er, at alle er lige og vil gøre for at mindske social ulighed i samfundet. De konservative, de vil gøre uligheden større og dermed give folk motivation for at tage en lang uddannelse og dermed tjene en god skilling, uden at man skal betale mere til samfundet. Denne ideologi er nemlig, at man er sin egen lykkes med. Fordele og ulemper ved spørgeskemaet. Det gode ved paneldebatten er, at vi får holdninger direkte fra nogen, som er medlem af partierne og som virkelig er inde i deres politik. Det dårlige kan være, at de er for farvet og kun tænker på deres egen politik. Spørgeskemaet kan være godt, fordi det hurtigt når ud til den brede befolkning, men omvendt kan det også være upræcist, og man kan ikke være sikker på troværdigheden. Forventninger til svarene. Vi havde cirka forventet de svar, vi fik fra de to forskellige partier, da det stemmer godt overens med de ideologier, vi kender og forbinder med de to partier. Spørgeskemaet havde vi forventet en bred vifte af meninger. Resultater. Vi har fundet ud af, at Socialdemokraterne gerne vil beholde velfærdsstaten og rigtig gerne gøre det offentlige større og stærkere, så det kan forsørge danskerne, så vi netop kan opretholde den gode velfærd. De vil have lighed i samfundet, og bunden skal løftes. Konservative vil omvendt have gjort det offentlige mindre, og dermed også mindske deres udgifter ved kun at give til dem, som har mest brug for det. Så der skal mere ansvar over på det private, og folk skal have lov til at være herre over deres egen velfærd. Vi skal også have nedsat skatter og afgifter. Den almene befolkning, som vi var inde på før, er befolkningen rimelig enige om, at de ønsker en lidt mindre stat ved at sænke skattetrykket en smule. Det vil sige, at en del af befolkningen, vi har sat fokus vedrørende vores spørgeskema, har en liberalistisk holdning. Der er dog stadig ikke nogen hårde liberalister, som ønsker at sænke skattetrykket voldsomt. En lille del af befolkningen hænger modsat også fast i den socialistiske tankegang om, at pengene skal fordeles mere ligeligt mellem befolkningen. Indflydelse. Det er helt klart nemmest for Socialdemokraterne at få indflydelse og ændre på velfærden, fordi de netop sidder i regeringen. Konservative har også noget at skulle have sagt, da de jo kan påvirke inde i Folketinget og dermed prøve at få deres holdning ført igennem. De almene danskere kan ikke direkte ændre på det, men fordi det er dem, som stemmer på politikerne og partierne, kan man stemme på de partier, som går ind for den velfærd og velfærdsstat, som man selv vil støtte. Diskussion. Diskutere fordele og ulemper ved de forskellige holdninger i analysen. Fordelen er, at der er ingen i samfundet, der vil føle sig udenfor, og alle har mulighed for at dygtiggøre sig inden for et fag og læse videre på universitetet, og dermed få et godt arbejde, men alle har også mulighed for at komme gratis på sygehuset. Ulemper. At virksomhederne rykker ud af landet grundet det store skattetryk. Hvis alle ender med at få en god sum penge for ikke at lave noget, gør man det mere attraktivt for folk ikke at lave noget, og dermed kommer der ingen vækst i Danmark. De vil have mere privatisering i henhold til hjemmepleje og sundhedsvæsenet for at skabe mere konkurrence mellem virksomhederne, og på den måde vil man skabe større vækst. Opbakning til den danske velfærdsmodel. Hvorfor ikke? Det kommer an på, hvem du spørger, om der er opbakning til modellen. Alle partier og alle danskere er på et eller andet punkt enige om, at vi skal have en velfærdsmodel i Danmark, men i hvor høj grad er i den grad omdiskuteret. Partierne har deres forskellige ideologier, som afgør det, og danskerne er også meget splittet, hvilket også afhænger af, hvilken situation de står i på det givne tidspunkt. Vurder fremtiden for den danske velfærd. Fremtiden for den danske model. Det er svært at give et helt præcist svar på, hvordan den danske model vil se ud i fremtiden. Men en ting, som er sikkert, er, at den skal moderniseres, hvilket der er bred enighed om. Men i fremtiden, hvis rød blok stadig sidder på magten, skal vi betale mere i skat, da der kommer flere ældre, som har brug for hjælp. Omvendt sagde de konservative også, at det ikke nødvendigvis skaber den bedste velfærd at have det højeste skattetryk, så igen er der delte meninger. Løsningsmuligheder. I et foredrag vi hørte med Niels Ejersbo, gav han nogle rigtig gode løsningsmuligheder for, hvordan vi skal beholde den danske model og få en mere effektiv offentlig sektor. Blandt andet skulle der langt flere opgaver ud i det private, så byrden for det offentlige ikke længere var så stor, og de kunne spare lidt. Så skulle man også udnytte digitaliseringen, så folk kunne bruge selvhjælp og dermed gøres mere effektive. Sidst men ikke mindst skulle der være mindre bureaukrati og færre regler, så det blev nemmere for blandt andet virksomhederne at holde styr på, men også så det blev nemmere at være dansker. Tyske eller amerikansk model, kan vi lære noget?
Man kan sige, at vi allerede har inddraget nogle af de ting, man ser i de 2 andre modeller. Hvis vi kigger på den amerikanske, hvor der er meget fokus på markedet, er det også noget, vi i højere grad skal og vil få i Danmark, men nok aldrig helt på samme niveau. I hvert fald ikke lige i nærmeste fremtid. Den tyske model er således, at man betaler mindre skat, og ydelserne fra det offentlige tilfælder dem i relation med arbejdsmarkedet. Det vil sige, at markedet har en moderat rolle og ikke staten. Det er familierne, som sikrer velfærden og skal finansiere ydelserne. Det er også noget af det, som nogle partier gerne vil have noget af i Danmark, altså lidt mindre skat og mere ansvar på familierne og de enkelte personer.